Nu skal vi møde en virksomhed, hvor sang og dans og udklædning er en del af hverdagen. Den slags virksomheder bliver der nemlig flere af. Men ledelsen skal være helt sikre på, at alle er med på legen, ellers kan det nemlig have den stik modsatte effekt. 1, 2, 3. Det her er IT-virksomheden Softscan. Hver anden torsdag er der temadag med udklædning. I dag er det James Bond-tema, og en stor del af virksomhedens medarbejdere er dukket op i smoking og galakjoler. Det er en god måde at få folk til at finde ud af, hvad skal der til for, at de ligesom bliver tændt? Hvad skal der til for, at de synes, det er morsomt og sjovt at gå på arbejde? Hvad skal der til for, at de kan fyre den af? Fordi vi ved alle sammen, at der er forskellige sindstilstande, vi er i, og når vi er i en god sindstilstand, så performer vi langt bedre. Vi har fået erhvervspsykolog Edith Kalke til at kigge med på Softscans morgensang og dans. Man har stillet sig op, og man har sunget og hoppet lidt og smilet til sine kolleger. Og i virkeligheden svarer det meget til det, som gode gymnastik- og musikpædagoger har gjort i skoler i mange år. Hvor de har fået ungerne til først at synge og danse til Peter Sivspreng, og så bagefter har de haft en lidt kedelig dansk-time. Så det tror jeg er en rigtig god idé. Det virker som en ledelse, der også synes, at det her skal være sjovt, udover at man selvfølgelig skal yde noget. Det er ikke sikkert, at der går en meget fast grænse, men man skal tænke meget på, at når man er leder, så har man en rolle, og man er mere end sine medarbejdere. Så det pres, man eventuelt lægger på dem, det skal man lige have afstemt, om de også synes, det er sjovt. Så hvis man nu får en rigtig god idé om noget, der kunne være sjovt, eller en varm stol, eller nogle spørgsmål, der kunne være spændende at stille, så kunne det være en god idé at tjekke med en kollega, eller tjekke med gruppen, at det her også det, som I andre synes, der er sjovt. Softscan har 135 medarbejdere, og 12 af dem sidder i Tyskland. 90 af dem er sælgere, der er mere eller mindre tvunget til at være klædt ud, når der er temadag. Kan man være sælger herinde, og så lade være med at klæde sig ud? Nej, på ingen måde. Slet ikke. Hvis en sælger er gentagende gange, han kan jo godt gøre det en gang, eller hun en gang eller to, glemme det, eller sove ude, og ikke have sit gear derhjemme osv. Hvis det gentager sig, så er det som en hver anden ting, så får vedkommende en advarsel. Hos Softscan er det tradition, at nye medarbejdere bliver sat i den såkaldt varme stol. Her kan gamle ansatte stille alverdens spørgsmål til den nye. En tradition, der nær var løbet af sporet, og som kom til kun at handle om seksuelle ting. Derfor satte direktøren rammer for legen. Det gælder jo om at på en eller anden måde at styre det en lille smule, fordi der er jo nogen, der har nogle grænser, som går hertil, og nogen har ikke nogen grænser på det område. Så derfor har vi så nu måttet definere sådan en liste af spørgsmål, som man må stille. Og den, der så stiller det spørgsmål, skal så være parat til, at det samme spørgsmål så bliver stillet mod vedkommende selv. Ifølge Edith Kalke er det altafgørende, at ledelsen har hånd i hanke med legene på arbejdspladsen. Hvis det udarter sig, hvis der ikke er nogen, der siger fra, hvis det bliver for meget, lidt a la universiteternes rusture, hvor nogle af meldingerne går på, der er altså noget, der er kommet for langt ud, så kan det risikere at udelukke grupper, altså hvis vi tager rusture, typisk dem, der ikke drikker alkohol. Og så er man lige pludselig over i noget andet, så er man over i grupperinger med de sjove eller inderkredsen, og så alle de andre lidt kedelige, eller dem, som vi på sigt ikke har brug for. Intet tyder på, at Softscan har tænkt sig at lave om på tingene. De næste par uger sender de i hold de ansatte til Malaga, hvor de kan arbejde og feste på skift i et par uger.